Hej og velkommen til. I dag der spiller vi noget Fitnut, og det gør vi sådan sammen med Bimse og så en lille bitte smule dansk. En lille bitte smule sammen med Saki. Og det er fordi der kommer de her nye challenges, og jeg har langt forklaret det hele, fordi de tager rigtig, rigtig lang tid at klare. Jeg havde klaret nogle off-cam til start med, og så satte jeg spillet med Bimse og Saki, og så smuttede Saki og spillede med Bimse. Men det jeg klaret off-cam før, det var det der med de der, man skulle smadre sådan nogle nisser. Jeg viser også i videoen blandt andet, hvordan det var, jeg gjorde det. Fordi Bimse havde ikke forklaret det. Men alt andet, det er sådan, man siger, den er også en, jeg er helt færdig med. For den gik jeg lige efter, sådan, inden for jeg vidste, det er sådan en, jeg ikke kommer til at få bare ved at spille. Ja, så den tænker jeg, den vil jeg klare. Man får en masse XP. Jeg ved ikke, om det her er overhovedet nok til at få en i nærheden af de der 350. Det er det jo ikke overhovedet. Jeg ved ikke, om man skal nå det. Men jeg håber, at der kommer nogle flere events, så man kan... Ja, jeg kan have den der guldbanan. Det vil jeg da gerne. Og så jeg kommer aldrig til at spille med den, når jeg først får den. Men, I don't know. Ja. Inden vi er i gang med videoen, så vil jeg gerne lige sige mange tak for svarene på de sidste par videoer. Jeg har spurgt jer omkring challenges. Sådan skin med challenges i det der... class challenge, hvad man kalder den. Og der er rigtig mange gode forslag, der har skrevet masser af ned. Så det skal vi nok også lave snart igen. Og så er der så mange, der skrev til mig på videoen i går, at det der overtime i det her... Hvordan det fungerede, og det er noget med ligesom i Overwatch, tror jeg, de har det fra det her. At man, noget med at, hvis der er nogen af ens team, altså hvis der er nogen på den der bil, når tiden er gået, så får tiden lov til at køre, indtil der ikke er flere på den. Eller noget den stil, jeg kan ikke se, hvordan det fungerer. Så det er muligt at vinde det, det gør jeg selvfølgelig også i går, men det virker bare lidt voldsomt, synes jeg. Men det er ikke så galt alligevel. Så, ja. I får nogle clips af mig og Pimse, der er ude og, ja, vi går meget efter at klare nogle af dem her frem for bare at spille, men det er jo hyggeligt nok alligevel. Så, ja. Yeah. Let's get to it. Det er mig, jeg har en Galaxy pickaxe. Det er mig, jeg har fedt 150 i dag. Jeg så dig inde i teamømmel, og jeg tænkte, det kunne være, du var i gang med det. Det var du så ikke. Jeg vil bare lige klare lidt af det. Men jeg overgik ikke klart så meget. Det eneste, jeg finder rigtig klaret helt, det var den der med de her dumme nisser. Fordi den ved jeg, den vil ikke komme til at sådan klare sig selv. Jeg kan ikke finde dem. Jeg landede der og tænkte, hvor er den? Og så gav jeg. Damn, del af dem. Det er en jagt! Nej! Det er simpelthen bedste boost. Det er ikke en jagt. Der er for langt. Ja, det er en retail. Jeg går, jeg dør her, hvis han får et godt våben. Jo, han ikke. What the fuck? Der er 21 HP. Ja. Jeg fortæller jer, at stage 3, det er 10.000 damage ved agency. What the fuck? Jeg kom i gang. Jop. 100 kills. Ja. Quick map. Ja, ja, hvis de har fuld skjold, så... Ja, det er fedt. Det er fedt. Ja. 0. Var der ingen, der landede? Nej. Nope. Jeg tror, det er første gang nogensinde. Hvis der ikke er nogen, der lander nogen her. Der står Midas fandme. Fucking hell. Jeg skal ikke dykke til Midas. Og du har ham. Nej. Hvorfor tog du det med, Kate, jeg smed til dig? Oh, wow! Hallo, bitch. Det er mobning, det der. Hvem der? Oh my... Ja, det var så ja, det. Ja, det er karma. Det er Bimse, selvom du er en kæmpe kandek. Så her, prøv at se, selvom du er en kæmpe kander for mig, ikke? Så kommer jeg lige her. Nå, du vil med medkæt. Nå, nævn mig så. Åh. Oh. Det kunne virke ikke. Hej du mig, hej du mig. Jamen, lige ved bare. Nå, jeg tror, at det var deres teammate, den er. Jamen, det er en tak i fejl. Ja. Jamen, der er 11 damage. What, men han har lavet så meget? Jeg klarede den. Den er stage 2 af den. Der skal med 1500 damage. Jeg havde 1499, da jeg var færdig med det game. Det var lidt frustrerende. Bruh. Ja, det er lidt træls. Level 200. Hvor en gamer? Så er det jo ikke bots, er det? Jeg tror ikke, de er kommet til høj level, nej. Men kan de ikke komme? De kan vist ikke komme over 100. De er anonyme. Kan det så være bots? Bare dårlige spillere, tror jeg. Nå, det kan være bots. Hvad er der noget? Before der er en af dem, der sniper mig med. Jeg kan ikke ramme noget.
Nå, men der er masser af damage, så. Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der her? I spiller bare det her, hvis det er. Okay. Hvad fanden er det her for noget? Et oprør er det her, Vimsen? Det er gnomer mod bamser. Peak. Ando. Au. Det er faktisk første gang længe, jeg er blevet heavy sniper. Det var godt nok mærke tidspunkt, hvor jeg sådan lige pludselig drejede sig. Okay. Hvad er det for en fight at tage? What the fuck? Og hvordan ender han med at sådan halvvinde fight? Ja, det forstår jeg heller ikke. Have a great time. Ja. Oh shit, okay. What the heck, det der? Kan man godt have en mar på. Og så siger vi også farvel til dig. Ud til din ven. Her, og farvel. Meet and eat. Jeg får mig simpelthen achievement med. Holy. Jeg er snart klar til stage 2 af det her med metal. Har jeg også? Nej, det er stage 3 der. Hvor meget skal man med stage 3? 1500. Okay. Okay. Ja, det tæller ikke som vand. Nej, her går jeg ikke. What the fuck? Du skal jo kunne svømme med det også. Hvordan fungerer det der? Man kan jo også svømme her, kan man ikke? Jo, men ikke der, hvor du er nu. Eller her, altså. Du skal sådan herud, hvor du kan. Nice. Wait, what? Ja, okay. Ja, det er spændende, jeg tror. Er det ikke stress, der er næst? Jeg var med den på bænken, jeg kan helt huske det. Okay, hej. Det er nok. Jeg kan lige slappe af med alt lort der. Hvor mange nades har de? I er jo crazy. Han er, jeg rammer ham. Okay, nice. Han er skaldet. Masser af liv. Så er vi fighter her ved mig også. Det kommer også fra verden. Nok en. Den virker stadig, selvom den er blevet nerfed. Og get in. Prøv bare at komme så langt herover, du kan. Ja. Vi sidder nede i en bus. Med en minigun. Jeg fik den ene i stormen. Nå, hold det her. Ej, de er kædet sig i den bus der. Jeg har RPG til at smadre begge bus. Ja. Han er skaldet. Okay, du er ikke kædet det der. Den skulle jeg ikke få den fejl. What I did? Han launch for dig. Okay. det er også uheldigt. Han fik mig, så sprang jeg ham i luften samtidig med min RPG. Der er en lige her. Yeah. Der er der to hernede. Jeg har ikke taget den helt op til ham. Nå, du kan bare skyde ham, hvis det er under en våben. Man behøver ikke... Der er to herinde. Oh. Der er en lige her. Står her og siger hej. Og den anden, ja, han var derovre. Yes, skide godt. Så har jeg lavet den. Nå, du må, det er kun tre, du skal have, det er selvfølgelig det. Ja. Så er der ellers en her. Og der er en der. Og... Ja, jeg husker, hvor fanden er den sidste den. Vil du sætte dig ind? Yes, der skal jeg det. Der mangler jeg bare lidt mange, men yes. Ja, det gør jeg også. Jeg har 10 nummer 2. Ja, okay, så skal du glæde til nummer 3. Er det 30? Nej, 100. Hva? 100 i flæsken? Yeah. Jo. Men det er selvfølgelig også med henchmans. Det er jo ligegyldigt. Ja, det er stadig mange. Der er mange 4. Ja, det er mange. Hvordan fuck i helvede kan det være 100? Det må næsten være en fejl. There's no way. Jeg har 12 ud af 100. Jeg tager lige... Den er udskrevet om.
Jamen fair nok, der er medkit til dig der. Ej, her er helikopter. Hallo? Wow. Det er pissefarligt det der. Det er pis. Kan du lade være med det der? Det er pishammerne, for se det her også. Det er også farligt at flyve med mig. Et. Hvorfor har den kun... Jeg kastede tre henchmans over bord, men den har kun registreret to af dem. Det er jo faktisk game. Vi lavede det på, det med, at der er sådan i tre stages. Og det er så det bare det samme, man skal med alle sammen. Ja, det skulle være en ny ting. Ja, præcis. Du må gerne... For eksempel, hvis det er fang... Så skulle det være sådan noget... Fang 25... Eller fang 5 fisk. Og så skulle den næste være fang 25 floppers. Og så skulle den sidste være et eller andet. Ej, 25 floppers til, man skal også meget, altså... Ja, ja, men du ved... Altså, ja, bare lave om på... Altså, 5 kister i pladsen. Eller en retail, og så skulle det være lazy, og så skulle det være friends. Ja, ja, nemlig. Altså, ja. Det må gerne være det samme, bare forskellige steder. Ja, yeah, true. Jeg er også voldt det med, at man skal have 100 kills på hendes, mens jeg spiller. Ja, så er der jo næsten noget at gå efter. Ja, true. Jeg skal bare hoppe helt op på jagten og forklare det. Ja. Vi kan også lade en dirty. Jeg er lukket op på civil line. Jeg er lazy. Det der kunne jeg ikke nå højne op. Det er selvfølgelig uheldigt. Den der. Det er en kønne launchpad der. Det er en rigtig og god. Og bare sætte den sådan en halvvejs, altså bare bygge en op. Det er the best form for launchpad, Bims. Jeg er ikke lavet match. Ja, true. Men på grund til, at du ser dem selv, det er fordi, der er timer på, jo. Det er timer på. Men så lad os da lige tage den. Might as well. Kæft nogle edits. Edit kongen kønne. Ah, det... Der er lige lidt bedre end gennemsnittet der, det kan jeg også sige. Og kast! Tæller den nu? Den der. Ej, dårlig B-hopper. Wow. Toxic, bare lige for at kalde det dårlig. Lol. Der er nogle dagens fred lige her. Han er dinget. Guldbrutus. Hvordan fanden har han fået så meget liv? Det var jo de samme skin på egentlig. Jeg har skaldet en Brutus igen. Ja, så bliver jeg forgivet nogle andre. Jeg har skadet ham der ned til 50 HP to gange nu. Tre gange måske. Ja, så får de rigtig om. Ja. Crasher du også? Yep, det er sket 4 gange for mig, så ikke i dag. Og så udover de 4 games, crashede han også 2 games. Ja, det bliver back. Uha, en fræk lille motorbåd, du har der. Ja. Og bare smutter uden mig, din bitch. Jeg kom til at puste på et hjørne, og så fløj jeg bare. Det havde jeg også sagt. Det var svært. Spiller? Ja, det går ud fra. Ja, holy shit! Fucking hell. Det er dejligt nok. Jamen, fedt. Der har jeg jo faktisk... Jamen, altså! Holy shit! Han lagde mig. Jeg kan ikke markere den. Ja, den er over et træ over omkring sløbvognen. Kan du lade være med, hvorfor de skal... ramme så godt. Tak. Farvel. Du skal... Lad være, skal du. Hvor kravler du hen? Kan du komme her? Han prøver at stikke af. Eat. Mangler en. Du skal lade med at læse mig i processen. Det var... forholdsvis tæt på, vil jeg sige. To HP. What the fuck? Hvad så? For mig står der ikke, der er nogen af dem her, der er talt. Det er lidt spændende. Jeg håber, det er tallet ude af gamet. Og vi skal ikke så langt, så vi kan bare tage sløb for. Ja. Au! Dumme helikopter! Den skadede mig lige 10 damage. Hvis jeg kunne ramme, så kunne det kunne hjælpe. Kæft, jeg er god. Han ramte 126. Han fandt fink. Fake hit marker for mig. Det er helt mærkeligt, at den skader så lidt. Nej, så er der nogen, der snakker bagfra os.
Jeg har så dog en, et launchpad, hvis jeg fanger. Okay! Jo, bagfra. Nej. Var det ikke? Det var minigun, der lige triple headshotted mig, hvis ikke mere. Nå! Jamen, det er også hyggeligt nok, faktisk. Wait, er det crack? Ja, han skaldede mig fuldstændig. Så der var plads, vi fik. Mm. Derfor du er i lobbyen. Ja. Ja, min anden challenge virkede heller ikke. Men jeg kaster folk ud over, ja. Nå, wow. Kaldet. Nok. Sweat for Max. Gjorde det. Crack. Jeg ramte en gang videre efter. Gå i. Han laser ham der. Han, oh my god, jeg bliver også laser. Fucking hell. Han kommer bare ind med en boks. Oh my god. Han der med Hulk, han kommer bare ind med en boks, som jeg holdt to pille inde. Fordi, why not? Det er også træls, kan man sige. Det er noget, vi okay. Derovre. Der, tag ham derovre. Ham, jeg har markeret. Han, han kom. Okay, han bare flyvende med en fucking grab. Jeg ramte ham 44, ham den anden, det døder han ikke af. Nu skal jeg lige have to kister nede i grotto. For så er jeg klar stage 1 i alle. Den der dirty imbot. Nå. Jeg tror, jeg har haft det gennem, hvad jeg kan tage. Det er nok der, hvor din, hvad hedder det? Din, jagt heller ikke tager. Ja, præcis. Men lad os bare lande dirty igen. Bare jeg får to kiser derovre, så. Du kan også bare suicide for at få to kiser, så suicide er jeg på herovre. Nå. Tæller det, hvis man gør det med henchmans, det gør det jo. Jeg tænker ikke, man skal være klædt ud. Jeg tror godt, man kan med henchmen. Det håber jeg. Ja, ja. Okay. Jeg blev spottet, men jeg fik mine kister, og I'm on my way out. Er der folk på dig? Ja, han one-bested mig næsten lige. 150 til 12 HP. Ej, nu har jeg ellers lavet sådan en fantastisk escape her. Nå, det er lidt uheldigt. Det går han ikke. Skide godt. Så lad os lige tage med, hvor vi lander i dirty. Så kan du forklare den. 8 HP. Det har spillet ham lige. The biggest joink. Han var 2 HP. Jeg gør det lidt ægthed for dem derinde. Så må vi lige se, hvad der sker. Wait, what the fuck? Han sad i den boks der, okay. Jeg tror det ikke, så jeg havde fået dem, som jeg regnede med. Hvor fanden sidder han derinde for? Ja. Jeg ved, det skulle være noget mere med. Flug væk. Bare for den der placering. Det ligger det. Hvis du kan. Fedt. Skal du bare væk? Åh, nej. Den har jeg ikke set før. Jo, det har en pænt meget. Don't. Ja, men altså. All I want is to help my friend. Den forventer de ikke, den her vimse. Nu, det kan være, de tror, du løber. Sådan helt seriøst. Ja, det tror jeg måske. For hvem fanden sidder herinde? Hvem tager dit kort? Ja, yeah, whatever. Fuck det. Jeg skal have min placering, så skal jeg se. Okay. Vi er bare siddende her. Det er episk gameplay, det her. Vi kører nye køretøj hele tiden.
og CPG'er bare op i rummet. Hvad, hvad er det her for noget? Det er en, jeg ikke vinder det her gennem Bimsen. Jeg tror på det. Ja, det gør jeg ikke. Jeg vandt et cock game med Sørg i tidligere, hvor han var crashet. Ah. Fair nok. Den her, den gider vi ikke lige have. Gør vi? Hvad er minis? Jeg tror minis er bedre. Okay, det gør det der. Får du lige chill out? What the fuck? Jeg kan godt bruge den der sløb, hvis vi løber der. What the fuck? Oh. Det er jeg ikke havde. Det bliver der mig. Ah. Wait. Fedt. Det kan godt være, at du er her, Bimsen. Okay. Jeg ved ikke, hvem var det skudt efter mig? Når det var de andre? Okay. Ej, det var ikke så episk gamer moment, som jeg havde forventet det der, Bimsen. Det kan jeg godt se. Jeg havde forventet, at du lige heavy sniper den aller sidste, mens de fightede. Ja, det havde jeg også lidt håbet på. Det er sådan, det er sådan sat snuden op efter. Så er det også uheldigt, at de vælger at løbe ned i kornet til mig jo. Kunne de se dem godt lige, eller hvad? Ja, det synes jeg sgu også. Og vi er lige ved at forklare en del af det her, men nogle de andre, altså, det kommer til et andet tid at klare alt det mere. Ja. Det bliver nok ikke lige i morgen. Ej, det er godt nok ikke.